Hvad nu hvis Tony Stark hele tiden faktisk var Victor Von Doom? Det er præcis, hvad du hørte. Tony Stark har altid været Dr. Doom. Hvordan? Jeg forklarer hver eneste detalje i denne teori, men jeg advarer dig lige. Gør dig klar, for den her er helt vild. Hvorfor har Dr. Doom ikke vist sig før nu? Hvad kommer der til at ske med Kang? Og hvorfor findes der ikke en klassisk Dr. Doom i hoved-MCU'et? Tag med mig ind i denne teori. Okay, den første teaser er ude, og nedtællingen til Avengers. Doomsday er begyndt. Og dagens teori er simpel. Tony Stark har altid været Dr. Doom, og du opdagede det ikke. Men først så skal vi lige hurtigt genopfriske, hvordan tiden fungerer i Marvel nu. I Endgame ændrede tidsrejser til fortiden ikke fremtiden. Men efter Loki-serien ændrede alt sig. Multiverset blev sat fri. Det som TVA før slettede, er nu blevet kanon. Dybest set har multiverset altid eksisteret, men det var kontrolleret. Nu skaber hver eneste anderledes beslutning et helt nyt univers. Infinity-stenene, som vi troede var virkelighedens søjler, forhindrer faktisk ikke skabelsen af forgreninger. Med det frie multivers sker alle fortidige, nutidige og fremtidige begivenheder på samme tid i forskellige virkeligheder. Og hvor kommer Victor Von Doom ind i det rod? Tja, multiverset har trusler. Der er Kangs, der er Doctor Strange-varianter, der er incursions. Men der findes et Marvel-koncept fra tegneserierne, som endnu ikke er brugt i MCU. Nexus-væsener. Nexus-væsener er unikke entiteter i multiverset. De hører til i alle universer på samme tid, og en Nexus-væsens handlinger påvirker fremtiden for alt. Teorien er, Dr. Doom er et Nexus-væsen i MCU. Men hvis han eksisterer i alle virkeligheder, hvorfor har han så ikke vist sig i univers 616? Svaret er enkelt og skræmmende, fordi i univers 616 er Dr. Dooms variant Tony Stark. I denne hovedrealitet lærte han ikke multiverset at kende tidligt. Han blev opdraget som helt. Han blev til Iron Man. Men hvor kommer den idé fra? Der er et smuthul i tegneserierne, som Marvel kan bruge. Adoption. I tegneserierne er Tony Stark ikke Howard Starks biologiske søn. Den rigtige søn var Arno Stark. I MCU kan Howard have mistet sin biologiske baby og adopteret et barn. Et barn, der genetisk set i andre universer ville blive til Victor Von Doom. Det forklarer, hvorfor de har samme ansigt. De er den samme person, formet af forskellige opvækster. Hvordan kommer skurken så ind i historien? Hvis Doom er et Nexus-væsen, mærker han, hvad der sker med hans varianter. Tony Starks død i Endgame kan have givet genlyd gennem hele multiverset. Kan I huske Doctor Strange in the Multiverse of Madness? Drømme er visioner af andre virkeligheder. Forestil jer Dr. Doom et sted i multiverset. Ha' mareridt. Han drømmer om Tony, der dør, mens han knipser med fingrene. Han drømmer om andre varianter, der bliver jagtet af The Council of Kangs, som eliminerer trusler. Doom indser, at han bliver jagtet. Om hvad gjorde Tony Stark, når han frygtede verdens undergang? Han byggede rustninger som Ultron. Doom gør det samme, men på multiversal skala. Teorien er, at Doom mærkede Tonys død og besluttede at handle. Han jager en Kang, stjæler tidsrejseteknologien og indser, at multiverset er ved at kollapse på grund af incursions. I det øjeblik beslutter han, at den eneste måde at redde noget som helst på, er ved at ødelægge alt og skabe Battleworld. Han vil ikke bare være en skurk, han vil være God Emperor for at forhindre, at hans varianter bliver ved med at dø. Hvis Russo-brødrene har bragt Robert Downey Jr. tilbage, skal der være en stærk narrativ grund. At forvandle Doom til et Nexus-væsen, der deler eksistens med Stark, ville være den perfekte forklaring. Hvad synes I så? Giver det mening, at Stark er Dooms gode variant? Skriv din teori i kommentarerne herunder. Glem ikke at abonnere på kanalen og slå klokken til, for dækningen af Doomsday bliver helt sindssyg her. Tak folkens, vi ses næste gang.